Jeg hedder Niels Christian Vilstrup Møller, og jeg er museumsinspektør her på Medicinsk Museum. Jeg er samlingsinspektør, og det vil sige, at jeg går og arbejder en hel masse bag kulisserne, men også når vi sætter udstillinger op. Når folk kommer ind og besøger os, så kan de se vores udstilling i de her cirka 700 kvadratmeter. Men derudover, så har vi 50 gange så mange genstande liggende ude i vores magasiner. Og der har vi omkring 6.000 kvadratmeter, tror jeg, fyldt med genstande. Så vi har omkring 250.000 genstande i det hele. Og så har vi et billedarkiv med 40.000 billeder i. Og så har vi et papirarkiv med, tror jeg, 1.000 hyldemeter eller noget af den stil. Jamen, jeg sidder lige nu i et magasin, som er under indretning. Og det er sådan lidt halvtomt lige nu, og det er fordi, det er ikke alle genstande, der er kommet ind endnu. Altså, det er et helt generelt problem for næsten alle danske museer, at de har begrænset magasinplads. Og meget af det magasinplads, de har til genstandene, er i kældre eller i lader, hvor genstandene bliver udsat for vind og vejr. Det kan måske være svært at måle helt præcist, hvad samfundet får ud af at gemme de her store samlinger af medicinsk kulturarv. Men noget af det, vi bruger dem til, kunne for eksempel være undervisningsbrug, både på universitetet, og det kunne både være læger, men det kunne også være ingeniører, der skulle lære at lave apparater til fremtidig medicinsk brug. Men det er også til gymnasieelever, der skriver opgaver. Altså, jeg synes jo, kulturen er allerbedst, når dem, der oplever den, de begynder at stille nogle spørgsmål til sig selv. Og de bliver klogere på sig selv. Vi har en del præparater herinde, og vi har de her børn i sprit, som er ret berømte for Medicinsk Museum, er ret kendt for, men vi har alle mulige andre præparater også. For eksempel skeletter, der viser pest. Men det kunne også være andre sygdomme, som man kan se på præparaterne, og det behøver ikke kun være knogler. Det kan også være, hvor der er noget kød og hud, der er blevet omdannet i præparatform. Og det er måske ikke altid ting, som er særlig egnet til at udstille, men det vil meget tit være egnet for forskere at komme ind og kigge på. Folks skattekroner går til, det er jo det er en masse arbejdstimer, som går med at lave forskningsarbejde, der ligger bag ved for eksempel udstillingerne eller bøgerne. Udvælgelsen af de rigtige genstande til den enkelte udstilling eller bog.